Goddag og velkommen til Åby Camp, og velkommen til den her præsentation af den her flotte, brugte 2022 Autostar Prestige 790 LJ. Og når det er en LJ-model, så er det med 2 langsgående senge bag i, men det tager vi, når vi kommer ind. Den hedder 790, og det gør den, fordi den er godt og vel 790, altså 7,90 meter i længden og 2,35 meter i bredden. Så det er en god bredde på og en god længde på camperen. Det er en dobbeltbundet vogn med Alte centralvarme, men det ser vi også lige, når vi kommer ind. Her i det første rum, der har man gaskassen, og der er blevet bygget et gasfyldeanlæg på. Det vil sige, at når man kører rundt ude i Europa og døjer lidt med at finde en flaske, der passer på de danske koblinger, jamen så er det jo bare at fylde på den her, du har monteret her. Og kører man så rundt og holder lidt ferie hjemme i Danmark, jamen så har man jo bare den her, man sætter en 10 eller en 11 kilos gasflaske ind på. Fin løsning. Og fedt, at det er volonteret, for det er jo faktisk noget af det, vi sælger rigtig meget af i dag på de her camper, hvor folk de kører sydpå, fordi du kan få fyldegas de fleste steder. Igen, dobbeltbundet camper med lidt plads ind i maven her. Og igen, det har vi også her. Det er langsgående hele vejen igennem camperen. Et godt rum. Hvis man vil på skiferie for eksempel, kan man også ski og sådan noget tillæg derinde. Der er sådan en bund her, der kan holde til også at blive gjort ren. Udvendig gasudtag, så har du lige et lille bord her med din gasgrill koblet på bilens gassystem. Også en fin løsning. Markise, fin markisestørrelse. Her har man hele servicesystemet, det vil sige, at man har aftømning af spildevand og ferskvand og påfyldning af ferskvand. Og her har man et udvendigt bruseudtag, der følger en lille slange med. Så kan man jo lige stå her og tage sig et bad eller skylle fødderne, når man har været en tur på stranden. Når den har 2 enkeltsenge, sådan en camper her, jamen så er der en vanvittig god højde i garagen. Og der er suringsskinner i begge sider, hvor man kan have noget suget fast, og der er også blevet monteret en enkelt suringsskin her. Og hvis I lægger mærke til herovre bagved, de tyk rør, der går her, jamen det er jo centralvarmesystemet, der er bygget helt herude. Det ligger jo inde i hulrummet på camperen. Det vil sige, at man har ingen kuldebro nogen steder fra på sådan en camper her. Du varmer jo hele skidtet op i hulrummet, altså i maven på camperen og i garagen her. Så der er ingen kuldebro under sengen, når man har varmen kørt på. Og det er jo helt fantastisk, hvis man gerne vil benytte camperen til skiferie eller de kolde sæsoner. Bagpå, forberedt til cykelstativ, det kan man jo gøre, hvad man vil. Tag en snak med os om, så kan vi jo lave tilbud på et stativ, der passer til jeres cykler. Men der er jo altså en god højde på garagen, så der skulle jo være rimelig mulighed for at kan have almindelig størrelse cykler herinde. Det ved jeg, at nogle af vores kunder har, så det kan sagtens lade sig gøre. Og derfor er der jo ikke så mange, der får monteret cykelstativ bagpå. Der er god plads. Igen, lidt aflæggerplads herinde. Her har vi et ekstra kassette. Det følger med de her modeller her, fordi her har du toilettet her, men har man nu behov for at skal køre langt, hvor man ikke lige kan komme forbi en tømmestation, jamen så har man mulighed for at have en kassette mere med. Alt det der kan man selvfølgelig slippe for, hvis man monterer et Clesana posetoilet. Og igen, det kan man også snakke med os om, det kan sagtens bygges i camperen her. Og jamen her har vi jo så igen det samme rum, vi så på den anden side, der går hele vejen igennem. Her sidder Alte fyret. Og igen, opbevaringsplads her. Der er masser af opbevaringsplads i den camper her, så der er rig mulighed for at fylde det i, man skal have med på ferie. Og igen, en let adgang til at servicere fyret. Også rigtig, rigtig smart lavet. Men lad os prøve at komme ind og se camperen. Den er faktisk rigtig fin indrettet indeni. Så er vi kommet ind for i den her fine camper her. Det er jo en helt integreret camper, bygget på en Fiat Ducato med nitrins automatgearkasse, fartpilot, stor skærm her, hvor man kan have bakkamera, og man kan køre sin telefon og alt det der op på. Noget airconditionanlæg.